Nu er der vist ikke nogen tvivl om, at det her, det er en arkademaskine. Status, det er, at som I kan se, jeg har sat diverse joysticks og knapper i, men dog imidlertidigt. Prøv at se her. Det sidder løs. Og grunden til det er egentlig bare, at det er testfit for at se, om tingene passer sammen. Fordi min plan var egentlig, at jeg ville ligesom have skruet det hele ordentligt sammen. Men jeg kom i tanker om en ting midt i min diskussion med mig selv om, om det skulle være aluminium eller plexiglas, eller hvad jeg skulle bruge som overflade på det her controllerboard, eller controllerpanel. Jeg havde jo en idé om, at jeg ville have et artwork, altså noget grafik, liggende herinde under. Og det ville jo skidesmart med akrylen, fordi så blev det ikke slidt og ridset. Men så kom jeg til at tænke på, det gør akrylen til gengæld. Så der var jeg sådan lidt i vildrede, hvad gør jeg så? Så kom jeg til at tænke på, hvordan de rigtige arkademaskiner er lavet. For der er det jo typisk aluminium eller træoverflade, og så ligger der et artwork ovenpå der, med en tyk coating, enten lak eller laminat eller noget lignende ovenpå, til at beskytte trykket, så det ikke bliver slidt. Og så tænker jeg sådan lidt, det er jo ikke anderledes, end når vi laver print på biler eller andet heroppe i Media Mouse. Hvorfor dog ikke bare lave printet på en folie og wrap akrylpladen i det, altså lægge det på oversiden af akrylpladen, med en eller anden slidstærk laminat, fuldstændig som de rigtige arkademaskiner har. Men detaljen er jo så, at det bliver noget gøjl at komme rundt om alle de her knapper og sådan noget. Det letteste vil jo simpelthen bare være, at montere det hele på pladen uden knapperne, hvor det bare er pladen med hullerne i, ligesom da jeg havde fræset den. Og så kan jeg så putte pladen på, og så kan jeg ellers montere alle mine knapper og joysticks og hvad ellers har lyst til. Den idé, den har jeg tænkt mig at holde fast i, fordi det gør det meget lettere. Så lige nu, der er det egentlig bare et testfit for at se, om alting nu også lige passer sammen, inden jeg begynder at bruge krudt på at få lavet artwork og alt muligt. Men det ser helt fint ud, det passer rigtig godt sammen, og jeg vil indrømme, jeg er lidt ærgerlig over at skulle skille det ad, og jeg er også sådan lidt i, nu må jeg se, om jeg egentlig kan dy mig, og ikke lige pludselig ende med lige at få hugget et par af knapperne op med, med elektronikken, og så lige prøve at se, om jeg kan køre et spil på den. Men må ikke, jeg kan finde ud af at dy mig. Som I kan se, jeg har også fået sat en monitor i. Det er en 19-tommer Philips monitor, en TFT-skærm, og det er i 4:3-formatet, og det er jo rigtig godt format til sådan nogle arcade-maskiner. Og navnlig er der så en lille detalje, der hedder, at sådan nogle skærme er sindssygt svære at få fat i efterhånden, i hvert fald i en god stand. Jeg var så heldig, at her i Media Mouse, der har vi haft en udskiftning af noget af vores ældre IT-server og sådan noget, og blandt det var der en del. Det er den tommer 4:3-skærm, som intet fejler overhovedet, andet end de er blevet skiftet ud, enten fordi der ikke var brug for dem mere, eller simpelthen fordi at der er kommet nogle nye strømbesparende LED-skærme osv. Så bottom line er, jeg havde nogle skærme til års, så jeg har hapset den ene til min fine arkademaskine her. Min plan var egentlig, når jeg skulle sætte de her skærme i, eller sådan skærm i, det var også, som jeg tegnede på min tegning oprindeligt, det var, at jeg ville have skærmen til at sidde monteret på bagsiden af den her bisel, eller hvad man nu skal kalde det, den her plade, hvor der ligesom skulle være et hul i, så man kun kunne se selve skærmdelen. Men jeg havde ikke rigtig tænkt over på det tidspunkt, hvor meget sådan en skærm egentlig vejer, fordi det kan godt være, at man siger, at den vejer ikke særlig meget i forhold til et gammelt katoderørsfjernsyn, eller en rigtig gammeldags arkadeskærm, som jo også var et katoderør. Det var jo typisk en 20-25 kilo sådan en skærm, den vejede. Men sådan en skærm her, den vejer altså stadig nogle kilo. Og det der med at få den til at hænge på en eller anden måde på bagsiden af en plade, det blev lidt noget gøjl, da det kom til stykket. Så jeg er simpelthen ved at lave en omvendt version. Jeg har simpelthen taget en plade, sat på samme måde, som jeg egentlig ville have sat den før. Bare lige en tand længere inde, som egentlig er det, som der svarer til den dybde, som selve skærmen den har. Og så har jeg simpelthen fuldstændig som om det havde været et fladskærmsfjernsyn eller en monitor eller lignende, der skulle hænge på en væg, så jeg simpelthen brugte de fire monteringshuller eller beslaghuller, der er på bagsiden af skærmen, til at montere skærmen på selve pladen. Det jeg så har tænkt mig at lave nu, det er i en tynd plade at lave egentlig det, som der var ideen i, det som skærmen skulle hænge i, altså den her bisel. Så jeg har tænkt mig at lave en plade med et hul i, som passer fint til skærmen. Og det kan jo være en ganske tynd plade. Det behøver ikke at være noget som helst avanceret, fordi den skal egentlig bare ligge til pynt, så den ligesom lukker af rundt om.
den skal ikke holde skærmen overhovedet, for den bliver holdt af en 5 mm MDF-plade. Så ingen problemer i det. Dog fordi jeg har lavet det her nummer, så har jeg også blevet nødt til at lave hullerne lidt anderledes. Jeg er blevet til at bore nogle nye huller til at montere den her plade på. Sådan er det bare. Jeg lukker dem af med nogle små fine dækpropper, og så er det det. Jeg har dog valgt den her hylde, at den ikke er limet fast, i modsætning til mange af de andre elementer i maskinen, så er den kun skruet fast. Hvilket også ens betyder med, at jeg har mulighed for, at jeg faktisk kan løsne to af skruerne, en i hver side nede for eksempel, og derved kan tilte skærmen lidt mere, hvis jeg på et tidspunkt synes, at den sidder lidt anderledes, end jeg egentlig gerne ville have den. Og jeg har også den mulighed for, at hvis jeg nu på en eller anden måde får fat i en større skærm, eller en eller anden form for skærm, jeg gerne vil have lige pludselig, jamen så behøver jeg ikke at brække maskinen fra hinanden. Jeg kan faktisk bare skrue den plade ud, og så kan jeg sætte noget andet i. Så sådan er det. Så som I kan se hernede, så har jeg fået sat møntmekanismen i. Og jeg har ikke rigtig fået hugget den til noget nu, men der sidder. Så det er jo også med til at give et all-round indtryk af, at det er en fin arkademaskine. Der var en ting, som slog mig, og som jeg faktisk har brugt en del tid til at tænke over. Jeg monterede de her højtaler, og der gjorde jeg det, at jeg monterede selve højtalerenheden fra indersiden af, og så monterede jeg så dækslet fra ydersiden af, uden egentlig at have tænkt videre over det, andet end jeg synes, det gav meget god mening. Efter så at have set nogle YouTube-videoer af folk, der restaurerer arkademaskiner, og også læst lidt om det på nettet, så stødte jeg på, at rigtig mange maskiner, der har man monteret højtaleren for ydersiden af, og så bagefter et dæksel på ydersiden. Og det forstod jeg egentlig ikke helt hvorfor, indtil jeg ligesom gravede lidt dybere i det, og så viste det sig, at det er fordi mange af maskinerne, der har man lukket af her bagtil med en bagplade. Fordi man har jo lyster fra siddende til at lyse det her, den her marki op foran. Og når man nu har lukket af med bagplade og med marki siddende i, for at undgå at lyset inden for lysstofrøret ikke skinner igennem højtaleren, så er man simpelthen ligesom en ekstra plade siddende, som er fast del af maskinen. Det vil sige, at man kan godt komme ind og skifte lysstofrøret, det var bare at pille det her af, så man skifte lysstofrøret. Men hvis højtaleren ryger, og man har monteret den fra indersiden af, så kan man jo ikke skifte den. Det er derfor, man monterer den fra ydersiden af. Nu har jeg valgt at montere den fra indersiden af. Så er sådan lidt, okay, hvad gør jeg så? Jeg kunne vælge at flytte højtaleren, men det er konstruktionen af den her ikke ligesom lavet til, fordi så skulle jeg have lavet en undersænkning og nogle andre ting i pladen. Så det jeg så i stedet for har valgt, det er, at jeg har valgt at lave en lyskasse, vil jeg kalde det, ud af 3 mm hvid PVC-plade. Og så simpelthen fræset en kasse ud, som passer lige ind i hullet, som går over højtalerne og slutter herinde et stykke inden. Og så kommer lysstofrøret til at sidde i den. Og så er den lige til at slide ind og sætte fast med et par enkelte skruer, og så er det det. Og hvis jeg har brug for at skifte lysstofrøret, så kan jeg let komme til. Og hvis jeg har brug for en eller anden grund at skulle skifte en højtaler eller lignende, jamen så kan jeg faktisk tage hele lyskassen med lysstofarmaturet ud, og så kan komme til højtaleren. Så det er måden at løse det problem på. Hvis jeg skal bygge flere af de her, så tror jeg nok, at jeg vil bruge en lille smule mere tid på lige at kigge på, hvordan de egentlig bærer sig af de forskellige mærker med at lave det nummer, men en del af dem monterer som sagt højtaleren for ydersiden af, og så er det ligesom problemet ligesom løst. Men nu vælger jeg at lave den her lyskasse, og så har jeg jo heller ikke noget problem med, at lys, der kommer op igennem kølegitteret bag i og eventuelt reflekterer ned her bagved, ned oven i skærmen og sådan noget. De problemer har jeg slet ikke, fordi lyset kan jeg kapsle ind i den kasse. Så den skal jeg i hvert fald lige have lavet, den lille kasse der, og så bagefter så skal jeg i gang med at sætte min kantbånd på. Og så skal jeg lige have lavet min beetle hernede. Og så skal jeg jo i gang med alt det her elektronik bagefter.
Jeg har fået samlet min lille lyskasse. Jeg har skåret den ud af 3 mm hvid PVC, og så har jeg simpelthen limet den sammen med plastiklim. Og ja, 3 mm, det er ikke særlig stærkt. Men omvendt, det er mere end rigeligt til det her, fordi den sidder jo inde i selve arkademaskinens ramme, så den er rigeligt beskyttet. Den skal egentlig bare kunne holde sig selv, og så det her lille lyster fra. Jeg satte en skrue i toppen, der kommer lige en lidt længere inden, så den lige kommer til at sidde pænt, og så får den lige en skrue i bunden også for en sikkerheds skyld. Og jeg har også allerede puttet lysterfrøet i. Det skal så bare lige skrues fast. Men prøv at se her. Tada! Så er der lys i. Og her foran, der kommer jo så et lag 3 mm akryl. Og så kommer der så selve printet på sådan en backlitfilm. Og så foran igen, der kommer endnu en plade af 3 mm akryl. Og så bliver de plader simpelthen skruet fast i den sorte liste herude i hver side. Og så sidder den i hvert fald fast. Og så kommer der så en gummiliste på, og en gummiliste herop for ligesom at lave en pæn afslutning. Så, men nu er det lys i lygten!